Hej, velkommen til min YouTube. Nu vil jeg lige vise mit lille rum. Derovre, der har jeg min højt niveau, der har jeg min synstavle, der har jeg en masse ting. Derhen har jeg min tre plakater med noget alt muligt. Og her, der har jeg mit hævesingebord. Her har jeg alle mine lægeting. Der har jeg min radiosystem som læge. Og jeg har mit hævesingebord. Og man kan se det hævesingebord, fordi der er to knapper hernede, pil op, tur op og pil ned. Det kan I jo skrive til mig i kommentarfeltet, hvad det er. Og den går op på min YouTube-kanal. Jeg har nogle undersøgelser, jeg har mine venner sammen. Jeg har også den her store tavle her. Og med alle de ting, som jeg kan få lov at bruge i løbet af dagen. Og det var det egentlig godt, jeg ville vise. Og så den her video nok smidt op på min YouTube-kanal nu her snart, så vi ses om øjeblikket. Hej.